alle sammen, og velkommen til denne her video. Woohoo! En ny video her på kanalen, fordi at det er godt nok længe siden. Så ja, i dag skal vi lave haul og selvfølgelig try on, of course. Jeg har lige brugt rigtig mange penge i H&M. Næsten 700 kroner i H&M. Jeg har fået rigtig meget tøj. Okay, lad os starte med at tage de her. Yeah. Jeg har fået de her shorts. Aren't they just so pretty? Shorts. Så har jeg fået en stribet t-shirt, as you can see. Really pretty. Den skal måske ikke lige ligge bare lige på det rene gulv. Så har jeg fået en gulish one shoulder top. Den irriterer mig lidt. Så har jeg fået en sådan gul-agtig one shoulder. Og ja, jeg har prøvet alt det her nede i butikken. Bare roligt. Så har jeg fået denne her. Hvis jeg kunne finde ud af at følge den ud. Denne her mega cute. Det her mærke, ikke? Den her mega cute sommertop. Den har sådan nogle søde blå blomsterdetaljer på. Og så har jeg fået denne her rigtig flotte lange sommerkjole. Okay. Let's try it on. Okay guys, I'm back from the try-on haul. Anyways, as you can tell, jeg ved ikke hvorfor jeg lige snakker engelsk der. Som I jo nok kan se, så har jeg fået ekstremt meget tøj, og jeg er faktisk virkelig glad for alt tøj. Vi tager os ikke lige af, hvor crusty min make-up ser ud lige nu. Lige macaroni. Anyways, men lige nu der har jeg bare lige hoppet tilbage i mit andet outfit. Jeg har lange bukser på. Så ja, men skriv i kommentarfeltet, om I kunne lide det tøj, jeg har fået. Og så husk at like og subscribe. Det er helt gratis. Det kræver bare, at du laver en konto på YouTube. Og så vil jeg blive mega glad, hvis I gad at følge med derude. Fordi, jeg har ekstremt mange videoidéer, men jeg skal lige finde ud af, både hvilken jeg skal lave først, hvordan jeg skal lave dem, hvad der skal ske, hvad jeg skal... Alle de her ting der skal købes ind, ting, der skal laves, bla bla bla. Der kommer i hvert fald nogle gode videoer her i fremtiden, så jeg vil selvfølgelig blive så glad, hvis I gad at følge med. Så selvfølgelig like, subscribe, tryk på klokken, så får I en notifikation, hver gang jeg lægger noget nyt op. Skriv i kommentaren, hvad I bedst kunne lide af de her outfits. Så ja, jeg håber, I kunne lide at se med i hvert fald. Jeg elsker jer alle sammen mega meget. Husk, I er alle sammen fantastiske. Jeg elsker jer.